Lørdag den 17. april mødte 242 journalistspirer op til optagelsesprøve på Syddansk Universitet. Dixen fangede nogle af de måske kommende studerende efter dagens anstrengelser. Hvordan synes du, dagen er gået? Jeg synes, det er gået rigtig godt. Altså, det er slet ikke nær så svært, som jeg havde forestillet mig. Ja, det har været sådan lidt blandet. Det var meget stille start og god tid til opgaven, og så var det meget hektisk hen mod afslutningen. Jeg synes, det er gået meget godt, men der er også nogle af opgaverne, hvor jeg godt kan mærke, okay, der ved jeg ikke lige helt, hvor jeg står. Jeg synes, det er gået fint. Jeg er meget positivt overrasket. Jeg tror, det ville være sværere uden at lyde alt for selvhøjtideligt. Jeg vil sige, at jeg startede med at være ekstremt nervøs. Men efter de 2 første prøver, så begyndte jeg at falde lidt mere ned. Hvilken prøve var så den sværeste, synes du? Det var på en måde måske den der sprogtest, men det var mest fordi, at den var helt anderledes, end vi havde regnet med. Så jeg var bange for at have misforstået lidt omkring prøven. Det var nok den sidste opgave med idéudvikling. Prøve at komme med nogle gode bud på historie, synes jeg var så. Det sværeste, det synes jeg egentlig sprogtesten var. Den var ret svær at sidde og skulle fordybe sig ordentligt i og koncentrere sig og fokusere på, at tiden var ret kort. Ja, det var, jeg tror, ved den sidste opgave, at altså idéudvikling, at komme på en idé, og ja, det sværeste. Det var at høre efter, hvad han sagde, da vi skulle lave referatet. Han mumlede ekstremt meget. Han kunne meget godt lide at snakke hurtigt. Og finde rundt på universitetet. Og hvilken var den bedste del? Altså for mig paratviden, det var der kun et rigtigt svar, og det var sådan lige til at gå til. Det var idéudvikling, helt klart. Det er super fedt at sidde og finde på idéer og brain på det det kunne være i timevis. Det er så fedt. Ja, egentlig var det referatet, fordi det var egentlig klart, hvor man skulle gøre det, og man skulle bare skrive. Så. Det var videnstesten. Jeg har brugt enormt meget tid på at læse op til den. Der er jo ikke rigtig nogen måde, man kan gøre det på, så det er jo bare at læse. Yeah. Og det var meget, meget fedt at få bekræftet, at det, man har læst, det har man rent faktisk også fået noget ud af. Jeg kunne rigtig godt lide den sidste idéudvikling. Det synes jeg var godt, fordi det var det, som jeg følte gav mest indblik i en journalistisk hverdag. Det er nok artiklen. Og det synes jeg også, det var nok også den, der gik bedst. Hvor jeg synes, jeg fik det vigtigste med, og ja, den gik godt, synes jeg. Okay. Tror du, at du kommer ind? Ja. Jeg ved ikke, om jeg tror på det, men nu må vi se, hvad der sker. Jeg vil ikke begå hybris. Jeg tør ikke sige det. Nej. Jeg håber det. Og jeg tror godt, det kan, men jeg tør ikke sige det, for der er så mange. Ja, det tror jeg, jeg gør. Men jeg skal ikke være journalist. Jeg skal læse statskundskab. Så det er bare for sjov. Snart vil det vise sig, hvem af de mange håbefulde ansøgere, der indtager medietøjet til august. Tak for det.